aftensmad, bror mand. Det er sædvanligt det der brød der med Philadelphia på og sådan en thai-boks her. Det kan godt være, at vi bliver afbrudt her, gutter, så det kan godt være, at vi bliver afbrudt. Fordi jeg skal sige godnat til min datter. Så det er sådan lidt kogt i min tid i dag. Men lad os se, hvad vi kan nå. Og hvis vi ikke når så meget, for det kan være, at hun kommer ind om døren lige om lidt. En af den her dør. Og så siger hun, så skal jeg lige komme ind til, hun er til min datter. Men lad os se, hvad vi når, ikke? Velkommen til kanen har ikke draksel til, men den har draksel ædning. Det er sådan en god kanal, den er godt. En god kanal, hvor vi... Det primære er, at vi æder. Men det er også meget... Jeg har gerne længe ville... Folk kan normalt meget godt lide mine madvideoer. Og her har vi jo garanteret mad, vi har været... Vi skal nok også komme ud og... Alt det der. Men hvis... Hvis vi ikke har andet på programmet, så har vi altid maden på programmet. Så dokumenterer vi bare, ikke alt vi spiser, men dokumenterer vi meget det vi spiser, ikke? Åh, shit mand. Det er ikke sikkert, vi kan nå at spise det hele inden Peppe kommer, men nu ser jeg på det. Uden at jeg tager bare vi har faktisk kigget vores busser, men der er faktisk ikke så meget mad. Der er ikke så meget mad igen, så vi skal have købt noget osteged. Jeg har lavet sådan en, jeg reagerede på Johnny Gade i dag. Johnny Gade video, hvor han, nu har han taget det søgge noget, det var det ærgerligt, men hurtigt videre for det. Så har han lavet sådan en, der er sådan en, Rasmus Paludan har lavet sådan en gudstjeneste, hvor han snakker dårligt om. Spørg Kasper, Marcus og Dexter og Johnny Gader. Jeg reagerer på den. Den regner med at komme op i morgen. Lad os lige se på det. Og så har jeg reageret på Dexter, han har reageret på min diss track. Der er faktisk en kongevideo, så jeg tager han ikke. Hans reaktion er fucking griner. Så den er ret god. Men den er begrænset af annoncer. Og jeg nægter at lægge det op, hvis det er begrænset af annoncer. Fordi så tjener den 0 kroner. Tjener sådan, jeg har sådan en Jacks video. Når jeg ser 1000 views, så har den tjener sådan 18 cent. Nej, ikke 18 cent, ikke engang 1 dollar, hvad? Fordi den er begrænset. Den får sådan noget YouTube Premium pis, men det er fucking lort, ikke? Så ja. Hvis videoen det bliver begrænset, så slæder den. Jeg titler altså, når jeg laver en video, den skal slettes, det titler mig altså, det mener jeg seriøst, det titler mig fucking meget. Sådan der, nede med det her mad her, det titler mig sygt meget hurtigt. Men det er okay, fordi jeg har sådan 8 videoer allerede liggende klar på min kanalen. Men det titler mig bare alligevel. Det titler mig så meget tidligere, at jeg lige skulle ind og lige sove en time, for lige at komme over det. Ja. Jeg er en... Jeg er en fødselslaget mis. Det er sgu. Ja. Lækkerhed. Så burde min Super Nintendo snart komme. En lille... Fordi Super Nintendo er så gammel jo. Så Super Nintendo passer ikke med HDMI-stik der. Det er jo mega gammel. Det er for, der er ikke noget der HDMI dengang jo. Så derfor skal vi have sådan en converter. Fordi ellers så kan... Altså, jeg kan også tage Super Nintendo til TV'et. Det kan jeg godt gøre. Men problemet er bare, at... Vi skal optage jo. Jeg spiller ikke Super Nintendo, vi skal optage til gamekanalen. Nu er vi snart færdige med Trackmania, så skal vi have noget. Kom her, Donkey Kong 1, 2 og 3. Donkey Kong 1, 2 og 3, og så kommer Mario 3. Og så skal vi se, hvad vi ellers har. Vi har også Zelda, det skal vi også spille. Gamle Zelda, min yndlings Zelda, det skal vi også spille, selvom det er kogt. Ja, det er ikke kogt, det er bare, jeg har bare en idé om, at det altid er svært, selvom det ikke er svært. Jeg har bare en idé om, det er svært. Og så kan vi se, hvad vi ellers kan finde på. Jeg har ikke lyst til at spille FIFA. Jeg skal ikke spille det nye FIFA, når det kommer, fordi... Det bliver for mange timer, og jeg vil gerne chill. Og
skal bare ikke blive mere vivegulasch. Det er noget værre gæder. Det, der har ødelagt FIFA for mig, det er, at det er blevet for competitive. Weekend League er den bedste mål FIFA, men det er også den farligste mål, fordi når FIFA bliver rigtig tryhard, så bliver det rigtig grimt. Hvis du ser den her video, ikke? Du hører den her skid der, ikke? Skriv lige et ned i kommentarerne. Det er en rutine, vi har, den aftale, vi har, at så har man lige slået en skid, så skriver I lige et ned i kommentarerne, ikke? Jeg spiser det hurtigt lige nu, så jeg kan komme ud og se, hvor der er til min babys, ikke? Mm. Men ja, altså, jeg hygger mig virkelig meget med at lave YouTube-gutters. Jeg troede ikke, jeg ville hygge. Jeg havde altid syntes, YouTube var sådan lidt mærkeligt. Men altså, jeg hygger mig sygt meget med mine forskellige kanaler. Det kan godt være, at jeg skal droppe under kanalerne. Det kan godt være, men det kan godt være, altså på et tidspunkt, at jeg siger, at jeg dropper fodboldkanalen eller gamingkanalen. Det kan godt være, men det er meget godt at have noget forskelligt. Det bliver bedre, at det tjener flere penge, hvis jeg havde mængkanalen med reaktioner, og så sengkanalen også med reaktioner. Dobbelt reaktioner, ikke? Det vil være fint nok, men vi laver kun en reaktionskanal. Vi har kun mængden, som reagerer, fordi så det er også meget godt at have dem samlet på en, ikke? Når vi ramte 8.300 views på 4 dage på this track, det er jo meget for mig, ikke? Det er flere visninger, end jeg har subs. Så det er jo stort for mig. Det har også hjulpet lidt, at Gash han har reageret på den. Du ved, der er kommet flere ind, ikke? Og det er rigtig godt for mig. Skud ud til min ældrebasse der, som har lavet den, ikke? Altså, jeg synes faktisk, det er ret godt lavet det der med Simpsons der. Jeg fik helt chok, da jeg så og tænkte, hold op, hvad sker der? Men det er faktisk, jeg synes faktisk, det er ret godt. Godt. En lidt kortere aftensmad video i dag, men det gør heller ikke noget. Kortere for jo bedre faktisk. Hvis du har set den her video, så skriver du nede i kommentarerne. Så skriver du box nede i kommentarerne. B-U-X. Og så lige et, hvis du kunne høre skiden, ikke? Fuck, nu er jeg til gengæld også med. Holy shit. Goddags. Tak fordi I så med på fremme video. Nu skal jeg indsævne til min datter, og så skal jeg måske går jeg udenfor i dag og tager kameraet med, udenfor der hvor jeg bor, ud og går en tur, det skal jeg også begynde at gøre. Og så kan vi gå ud i mørket og lige filme lidt i mørket, lidt skummel, ikke? Det kan være godt i dag, det er ikke sikkert. Men jeg har i hvert fald tænkt tanken. Goddags, sådan ser jeg en tarboks ud, om jeg spiser den. Vi ses snart igen. Velkommen til Draxi TV. Husk at subscribe, hvis du ikke har gjort det endnu, bror mand. Hej.